Velkommen til det her meget spændende arrangement, hvor vi skal debattere fysik og filosofi og finde ud af, hvordan de kan samarbejde bedst muligt. Der har været sådan nogle lidt knaster i mellem fagene, men vi håber at finde ud af, hvorfor det er, og om der også er et ret vigtigt brug for at konstruktivt samarbejde med de to fag. Mit navn er Henrik Schøneberg, og jeg laver det her arrangement, der hedder Talesdag, hvert år, hvor vi fejrer filosofi og videnskabens fødselsdag oppe i Rundetårn, med udgangspunkt i det gamle Grækenland. Og vi har så teamet op med Tidsskrift, som er de studerende, de filosofistuderende rundt omkring i landet. De har et tidsskrift, der hedder Tidsskrift. Og så er det. De er meget kreative og dygtige, selvom vi har så sammen med Københavns Universitet lavet det her arrangement, og vores Ørsted Institut har været så venlige at give os lov til at bruge det her lokale. Vi havde faktisk ikke regnet, at der ville komme så mange, så vi har været nødt til at rykke ind i større lokaler. Så det er jo rigtig dejligt, at der er så mange tilhører, og det er jo også et virkelig godt panel, vi har til jer. Så skal vi ikke lige introducere dem en af gangen, så I ved, hvem der er hvem. Først så har vi Henrik Tinkernægget herovre. Han er ansat i Granada i Spanien, universitet der, og uddannet fra Niels Bohr Instituttet. Det tror jeg lige, der er nogen, der borger. Og han har jeg speciale i fysikkens filosofi og forholdet mellem fysik og æstetik. Og ved også en masse om uddannelse og meget interesseret i uddannelse og skorstræk dannelse. Så har vi Claus Emmerich. Som har et lidt anderledes perspektiv end de andre. I hvert fald er han biolog, så han har måske et lidt anderledes perspektiv end de andre har på problematikken. Og han er leder af laboratoriet for naturfilosofi og videnskabsstudier ved Institut for Naturfagens Didaktik over i Østervoldgade. Og så har han også en, der har været ret meget med til at slå på trummen for den frie forskning herhjemme og demokrati i universitetsverdenen. Så det er rigtig godt at have andet også. Så har vi Holger B. Nielsen her, som er teoretisk fysiker. Og hvis man skal lave sådan en liste over dem, der har haft størst betydning for fysikkens udvikling det seneste halve århundrede, så kommer Holger med på den liste. Blandt andet ham, der var den første til at sige, at tilværelsen er lavet af strenge, og fandt på, at man skulle kalde det strengteori. Og han forudser også helt partikkens masse, så der er en masse flotte momenter der hos Holger. Det er jo super at have med. Og så har vi Jan Feje, som nok er den mest sådan gavede filosof hjemme i forhold til at arbejde med fysikfaget og fysikkens problemstillinger. Han har skrevet en masse bøger, og så har han også udtalt, at kvantemekanik er en for alvorlig sag til at overlede til fysikerne alene. Så det er dejligt at have med her fra Københavns Universitet. Og så Sten Brock her, som kommer over fra Aarhus Universitet, og blandt andet er med til at udgive Niels Bohrs filosofiske skrifter. Og så har han også samarbejdet med eksperimentelle fysikere, lavet forskning på det område, så det er ret spændende på, hvordan en filosof arbejder sammen med eksperimentel fysikere. Så vi har virkelig et godt panel til jer, som der har en enorm viden om de her ting, så det bliver rigtig spændende. Vi kan give dem en stor hånd og sige. Helt overordnet synes jeg, det vigtigste, man skal sige i forhold mellem filosofi og fysik, det er, at filosofi så har det sidste ord. Filosofi er som en del overordnet set eftertanke
Blandt andet fordi, altså, der er jo mange videnskaber, og der er også mange politiske og sociale erfaringer og udviklinger i kunsten, ikke? Så der er mange ting at samle op i et samlet antropologisk blik. Og det er, synes jeg, filosofiens højeste opgave i princippet. Og en del af den opgave, det er også, at man siger, for at bruge filosofen Habermas ord, at formidle, som siger, ekspertviden og den her refleksive teoretiske tænkning, der har været, at formidle det tilbage til civilsamfundet og livsverdenen. Så det vil sige, at det er det vigtigste. Men på den anden side, så er der også en sandhed i det, filosofen John Locke sin tid sagde, nemlig, at filosofien er videnskabernes arbejdsmand. Så filosofien har været en god hjælper og været leveringsdygtig i mange ting. Lære at tænke systematisk, lære at tænke logisk, lære at tænke begrebsligt konsistent og sådan nogle ting. Så der er mange ting i principperne og metoderne for dannelse af formalismer, hvor filosofien har været en god makker. Så fysikken har ikke kun haft matematikken som støtte, men altså også filosoferne. Og der er også en helt central ting, altså ideen om et eksperiment, der måske kommer fra Goethe, vi snakker om, altså ideen om måling, altså der er mange af de centrale aspekter ved den praksis, det er at bedrive fysik, som også har fået, så at sige, en handling som praksisbestemmelse, takket være filosofien. Ja. Jo, altså, det er rigtig nok, at filosofi og fysik måske er det er rigtig nok, at filosofi og fysik jo ligesom har stået lidt antagonistiske over for hinanden i måske i den her tid. Det skyldes jo, vil jeg sige, måske i højere grad af fysikerne, end det skyldes filosoferne. Og hvorfor siger jeg jo det? Jo, det siger jeg jo, fordi at der findes faktisk en hel del filosofer i den verden, som har sat sig meget grundigt ind i filosofien. Altså de såkaldte fysikfilosofer. Mange af dem har jo sådan en dobbeltuddannelse, både i filosofi og i fysik. Så de ved, hvad de tænker om. Men ofte, når man ser på nogle fysiske koryfæer, altså koryfæer i den internationale fysik, når de sådan larmer op omkring filosofien og siger, nu gør vi det, som filosofer egentlig burde gøre. Jeg tænker på en bestemt afdød fysiker, som er kendt for det. Så vil jeg sige, at hvis der bare var den tilsvarende indsigt i filosofien og filosofiens måde at tænke på fysikers side, så var det meget opnået. Fordi de to parter kan noget hver for sig, som den anden part ikke kan. Og derfor kan de jo, som siger, studere hinanden utroligt godt. Og det vil jeg, kan jeg sagtens illustrere med en række eksempler. Men man kan grundlæggende sige, at der hvor, altså det som videnskaberne generelt beskæftiger sig med, det er jo det, der på en eller anden måde kan empirisk begrundes i den forstand, at man kan lave eksperimenter, man kan appellere til iagttagelser og den slags empirisk forankring af ens fysiske teorier. Men på et eller andet tidspunkt bliver alle videnskabelige teorier, hvis de har en vis styrke, de bliver det, man kalder i filosofien empirisk underbesat. Det vil sige, at der er områder, altså grundlagsproblemer, i enhver videnskabelig teori, altså et vis omfang, som ikke kan løses af empirisk vej. Så det kan vi kun løse ved at se på de konkrete argumenter, der kan stilles op. Og så er der selvfølgelig både fysikken kan stille op sine argumenter, filosofien kan stille sine argumenter op, og så må de jo ligesom på en eller anden måde enten samarbejdes de argumenter, eller også må de finde en løsning, hvis de går imod hinanden. Jeg siger ikke, at den ene bare skal belære den anden, men hvis man skal have et samarbejde, så må man, om man skal sige, vide, hvad den anden par kan, uden at der kommer et samarbejde. Ja, det er jo ideen til, at vi måske skulle snakke sammen her. Det var måske netop at få frem, hvad filosofien har i moderne tider, som vi slet ikke måske har hørt om som fysikere, heller ikke for de gamle tider i mange tilfælde, at få frem, hvad de havde, måske noget
om sådan et spørgsmål, som om der nu virkelig eksisterer et eller andet bagved. Og det er jo som bekendt kvantemekanikkens problem, at man nærmest vil sige, at den strider mod sund fornuft, og måske endnu mere mod nogle filosofiske tanker. Fordi hvis man filosofisk tænker, der er sådan en das Ding ansigt eller sådan noget, så er man virkelig galt. Det er meget, meget svært at implementere i kvantemekanikken. Jeg plejer at sige, at der er mange, der prøver på det, men de kan godt nu vente til de pensionsalderen, fordi det er et meget dårligt felt for at få job. Så man skulle nok hellere prøve at gøre det, men alligevel er der jo en begrundelse i det. Måske skal man fuldstændig give op og sige, hvis vi har en kvantemekanik, som er en matematisk formalisme, så må vi tro på den og være glade for den, og så nærmest bare gå til filosofen og sige, at det her er ikke okay, og hvem sagde, at man skulle gøre det på den måde? Var det, hvad hedder de? Jeg tænker på en gruppe, der hed, jeg kan ikke huske navnet mere. Hvad? Det tør jeg ikke våge. Okay. Nej, positivismen hedder det. Ja. Ja, men det ville jo være godt, hvis vi kunne få nogen støtte. Altså, vi er jo stadig mange, der for eksempel kæmper med at sige, nu skal vi lave en bedre kvantemekanik i vores otium, så at sige. For der kan vi forsøge at gøre det. Og det var jo sådan set det, Åge Bohr gjorde. Han forsøgte at lave en bedre end også nærmest i sit otium. Og det er måske en god idé at gøre det. Men er der brug for det? Skal vi ikke bare, i stedet for at være tilfredse med kvantemekanikken, som den såkaldte Københavner-interpretation, at det er, hvad vi må finde os i. Og om den så er næsten kontradiktorisk, det må vi så finde os i, men det er ikke godt. Det kan vi måske få en vis filosofisk støtte til. Jeg har den heldige rolle, at jeg er på en måde en outsider, fordi jeg hverken er uddannet som fysiker eller uddannet som filosof. Men på den anden side, så har jeg en meget stor interesse både for fysik og filosofi. Og den interesse, den udmunder i, at oplevelsen af, at fysik er noget meget grundlæggende. Fysik stiller ligesom de største spørgsmål til, hvorfor vores univers ser ud, som det gør. Fysik forsøger at besvare de spørgsmål på basis af fornuft. Altså, vi skal have empiri, vi skal have evidens for de teorier, som vi har som de bedste til at forstå, hvordan universet er, fra det helt store til det helt små. De spørgsmål, tror jeg, i virkeligheden også er filosofiske spørgsmål. Og det bringer et historisk perspektiv på det her med samarbejdet mellem fysik og filosofi. Fordi jeg tror, at det samarbejde har set meget forskelligt ud efter, hvilke nedslag vi gør i den historiske udvikling af forholdet mellem fysik og filosofi. Så mit bud, ligesom umiddelbart, det vil være at få en bedre idé om udviklingen i det historiske forhold. Og hvis jeg må tegne tavlen, ja, en tegning på tavlen ganske kort, fordi den illustrerer ligesom to idéer om det historiske forhold. Og det er en idé, som er følgende, og den kommer, ja, første gang jeg så den tegning, der var det Finn Collin, der tegnede sådan et æble, og han sagde, oprindeligt havde vi kun filosofi, men det der så skete fra filosofiens opfindelse i det gamle Grækenland, det var, at store dele af det æble blev spist af de enkelte fagvidenskaber. Så her har vi for eksempel fysik, og her har vi måske biologi, og her har vi psykologi og sociologi, og
Efterhånden som filosofien udviklede sig, blev flere og flere spørgsmål delegeret ud til fagvidenskaberne. Og det betød, ifølge Finkolins tegning, at efterhånden blev det her filosofiske æble om de store spørgsmål til et æble, der var nærmest ligesom et æbleskrog. Der var ikke så meget tilbage af filosofien. Og resten var ligesom spildt af fagvidenskaberne, fordi hvis vi var interesseret i viden om de ting, jamen så var det til fagfysikken eller fagbiologien, vi skulle gå. Og det billede har jeg tænkt meget over siden, og jeg tror, det er et forkert billede, fordi jeg tror i virkeligheden, at billedet mere ser sådan her ud. Altså det kan godt være, at vi starter med en eller anden frugt, et filosofisk kirsebær, eller noget en mindre frugt, og at vi så igennem historien, igennem århundrederne, får udviklet de spørgsmål, vi stiller til, hvorfor er vi her? Hvad er det grundlæggende materielle bestanddel af det univers, vi lever i? Hvad vil det sige, at der på et tidspunkt kommer mennesker op? Så vi får godt nok, det er rigtigt, vi får de her fagvidenskaber, men deres relationer er meget mere indviklet end det billede af bare en grænseflade mellem fysik og filosofi, som om hver enkelt spørgsmål bare kunne ligesom sige, okay, det her spørgsmål, det er filosofisk, og det her spørgsmål, det er fysisk. Så jeg tror, det er mere indviklet billede, vi har i dag. Jeg tror, men det kan vi jo vende tilbage til, at det er mere ligesom diffus grænseflade mellem fysik og biologi. Jeg tror, at samspillet mellem fysik og filosofi er godt, og jeg tror, det er tæt. Og det kommer af flere ting. Første omgang, så udspringer fysik og filosofi af den samme kilde. Fysik og filosofi udspringer den samme kilde i det gamle Grækenland, som vi lige har hørt. Nemlig undren, eller forundring over den verden, vi er i, og den verden, vi selvfølgelig selv er en del. Så det har en fælles udgangspunkt, fysik og filosofi, og derfor var der heller ikke nogen forskel mellem fysik og filosofi i starten, og helt op til, i hvert fald til Newton, så er der ikke så meget forskel mellem de to følger. Det er først i sidste par år, måske, at der er et specialiseret så meget, som nu er der to forskellige ting. Men der er altså en fælles undren som udgangspunkt, og en fælles søgen efter forståelse af verden, og en fælles søgen efter at få lidt orden på den verden. Så på den måde så hænger fysik og filosofi veldig godt sammen. Desuden så er filosofi veldig god til at stille gode, dybe spørgsmål. Spørgsmål, som ikke nødvendigvis har et enkelt og entydigt svar. Og det er meget vigtigt, også i fysik, fordi, som det allerede er blevet nævnt, så handler fysik om mange af de ting, der ligger meget fjernt fra os, blandt andet, fordi det handler om det allerstørste, det allermeste, det allertidligste, og det er allervægt længst af fra vores dagligdags forestillingsverden. Så derfor så er sådan nogle spørgsmål af typen som, hvad er rum, hvad er tid, hvordan skal vi forstå kvantemening, Janne og Hock, der har allerede lagt med, og vi skal nok komme tilbage til det, tænker jeg. Men den slags spørgsmål, det er noget, som er af filosofisk art, men som selvfølgelig også er en del af fysikernes verden, altså prøve at forstå det eneste. Så derfor så er der et tæt forhold mellem de to, helt fra start. Og det er jeg stadig, der er, og jeg håber, vi kan få lejlighed til at komme videre med det. Ja, spændende. Det var jo faktisk nogle ret interessante betragtninger. Jeg vil gerne have nogle filosofer til at hjælpe om lidt med at løse nogle kvantemekaniske spørgsmål. Så måske skulle I hurtigt spørge, hvor mange filosofer er der i det her blandt os i dag? Det er meget sjovt, hvis I rækker hånden. Okay. Og hvor mange fysikere er der blandt os? Det er overtaget. Det er lidt overtaget. Ja, okay. Det er sådan. Og vi gør en teolog. Er det nogen teolog? Nej, det er ikke så mange, men der er nogen. Hvad er det? Ja, nu er du jo lidt indgående, Henrik, det her med, at filosofi og fysik har arbejdet tæt sammen, der er en tæt sammenhæng. Du kan også tænke os lidt om, hvorfor er det lige, at fysikere og filosofer arbejder sammen? Hvorfor ikke
hvis vi starter med dig, Jan, og velkommen også, efter at tænke dig et spørgsmål. Hvorfor er det lige fysik og filosofi, de skal arbejde sammen og ikke arbejde sammen, ikke alle mulige andre, eller måske bare køre deres eget løb i stedet for? Er det en social sammenhæng med de to fag? Ja, nej. Altså, jeg vil sige, at der er lige så mange filosofer, der arbejder med f.eks. biologer, og andre arbejder med samfundsforskere osv., så der er ikke et, i og med et sådan på forhånd givet samarbejde, at det skal være i fysik. Og jeg selv har arbejdet en del med fysikens videnskabsproblemer. Ja, så skyldes det jo nogle af de ting, som Henrik nævnte her, at mange af de spørgsmål, som fysikken blandt andet prøver at komme med svar på, hvor, hvad er rum og tid, det kan også være, hvad er kapacitet og den slags spørgsmål, som er sådan metafysiske, ontologiske spørgsmål. Ja, de er også ting, jeg har været optaget af. Så derfor har det været naturligt for mig at, skal vi sige, i en lang periode arbejde med fysikkens grundlagsproblemer. Men i de sidste par år har jeg, nu sagde du, at jeg havde stadig mange bøger, det er også rigtigt. Der har de sidste par år jo i høj grad været pejlet ind på lige så meget biologi og kognitionsforskning. Så jeg vil sige, at altså, på min eget vedkommende har det ligesom været en udvikling at trække ting ind. Men hvis nu skal holde os til fysikken, så vil jeg sige, at altså netop det der med at sige, jamen det største i altså netop universet, er der mere end et univers? I så fald, hvad er argumenterne for, at der skulle være mere end et univers, at der er multiverser? Det er på den ene side, og så helt nede i kvanteverdenen, som Olga talte om også. Hvordan skal vi forstå den virkelighed? Er den mulig at forstå for os på en anden måde, end vi forstår vores oplevede verden, altså den verden, vi har perceptuelt adgang til? Det er dybest set jo filosofiske spørgsmål. Når jeg siger, at det er filosofiske spørgsmål, så det er, der er ikke nogen videnskab, der kan give os det endelige svar. Og netop fordi der ikke er nogen videnskab, der giver os det endelige svar, så er det i høj grad op til filosofien her, og ligesom at prøve at perspektivere de svar. Altså for eksempel, lad os nu sige, du nævnte københavnerfortolkning på den ene side, som jeg jo selv i langt hen ad vejen er en, støtte af. Altså jeg mener, der er meget fornuft i det, fordi den netop grundlæggende forhold pragmatisk til de eksperimenter, de matematiske modeller, vi kan opstille omkring kvantefænomenerne, og i høj grad prøve at relatere dem til det, vi kan se, det kan vi iagttage, altså når vi laver eksperimenter. Det er derfor hele komplementaritetsbegrebet kommer ind i hele den der sammenhæng. Men samtidig kan vi sige, at vi har andre fortolkninger, som i høj grad ser på den matematiske formalisme, som en, man kan hente noget information ud af, netop om, hvordan verden er i sig selv. Altså jeg tænker på f.eks. mange verdensfortolkninger. Igen, der er ikke nogen fysiske eksperimenter, der kan hjælpe os til at afgøre, skal det være, skal vi, om at så sige, holde fast i mange verdensfortolkninger, for den giver os den virkelige forståelse af virkeligheden, eller skal det være en københavnerfortolkning, altså tage det mere beskedent, ikke også? Det er filosofiske spørgsmål, som filosofien kan hjælpe med at besvare, men som selvfølgelig filosofer ikke har eneret på at besvare. Altså, fysikere kan også gå ind i den dialog, men det en filosof typisk vil gøre i det her tilfælde, det vil jo være at prøve at sige, jamen, en mangeverdensfortolkning, den involverer jo ikke bare, hvad vi ser, når vi, om man så må sige, prøver at forstå den matematiske formalisme, hvad der sker, når vi, og så alt efter, hvordan vi nu taler om det, men når der sker en kollaps af en bølgefunktion, hvis vi nu siger det på den måde der. Så kan man sige, at eftersom jo kvantemekanikken er en universel teori i den forstand, at den kan beskrive alle fænomener i denne verden, altså også os mennesker, så får vi helt det der problem, men hvad så, hvis den her verden deler sig op i alle disse forskellige måle muligheder, altså alle de udfald, som en måling kan give, jamen deler observatøren sig også op i alle mulige forskellige, altså således, at jeg har mine counterparts, som jeg vil sige inde i filosofien, rundt om i alle disse verdener.
det er jo et filosofisk spørgsmål. Altså, hvordan skal vi takle det? Hvordan skal vi tale om identitet på tværs af disse verdener og hele verden? Så det er bare for at ligesom illustrere, filosofi og fysik har meget til fælles, og der er masser af problemer, som er dybt interessante for filosofer, som også er dybt interessante for de fysikere, som beskæftiger sig med grundlagsproblemer. Det er jo klart, man kan lave fysik på anden eller andre måder. Men, så der er en naturlig sammenhæng mellem mange af de spørgsmål, fysikken stiller, og det, som fysikken også kan stille. Skal vi høre, hvad I andre har at sige til det problemet? Ja. Nå ja, nu er jeg, hører vi på det her, så man sidder og får lyst til at kommentere disse her ting, ikke sandt, og sige, der er jo større spørgsmål. Men ellers så kunne man jo sidde og sige, ja, det er jo rigtigt nok, at det er svære spørgsmål, om den ene eller den anden er rigtig. Og i første omgang ser det ud, som om det ikke er muligt, men man kunne jo godt være optimistisk og drømme om, at man i fysikken ville finde et eller andet mærkeligt element, som kunne gøre det. Altså, man kan få at tænke på noget fuldstændig vanvittigt, som vi selvfølgelig ikke tror på. Så bliver der en gang, at der er noget, der hedder Mandela-effekten. At Mandela skulle være blevet begravet to forskellige tidspunkter. Og hvis der nu var en lille smule ikke-linearitet i Schrödinger-ligningen eller sådan noget, så kunne det jo godt være, at han var blevet begravet på forskellige tidspunkter, så var signalet snedet sig ind og sådan noget. Og hvis det var etableret, men det er selvfølgelig rene sludder, så ville man måske sige, ha! Så var det mange verdens interpretation. Så man kunne godt tænke sig, man kunne få noget af den slags gjort. Og man kunne også tænke sig, at man ville lave sådan en dybere teori, som jeg selv ville gå og tænke på. Hvad er det egentlig grundlæggende eksisterende? Nu skal vi så udlede, at der kommer emergent en tid ud af det, og der kommer emergent et rum ud af det. Noget af det, som man normalt plejer at tage for gode varer, som næsten når vi er starten på teorien, at det skal alt sammen være i rummet og i tiden, og hvis man ikke kan finde noget af det på et eller andet tidspunkt eller et eller andet rum, sted, så skal vi ikke tro det. Men det, hvis man lærer fysikerne op til at tro på den slags, at vi skal være tilfredse med de fysiske teorier, vi har i dag, som virkelig er på det aller yderste grænse, nærmest så dårlige, som de kan være i filosofisk forstand, så er det jo ingen sag at have en eller anden baggrundsliggende fysik, og så få tiden udviklet som en approximation og en klassifikation af tingene i teorien. Og så kan det være, at man kunne sætte noget af i ny, hvis man kan få det tilstrækkeligt god frem til, at man tror på, at det er rigtigt, så kunne man godt komme til at tro på det lige så godt, som man tror på nogle af de teorier, fysikerne tror på i dag. Og så ville man måske kunne udlede, nå ja, så var det en anden interpretation med skjulte variable eller noget andet, der var rigtigt. Så jeg tror godt, man kan håbe på at få noget at vide. Men man skal helst have en lille smule information, en lille smule ud over det, at man bare går og måler modet og hele tiden for Københavner-interpretationen til at gå. Man skal ligesom have et eller andet lille ekstra et eller andet sted. Men det håber fysikerne jo på at finde hele tiden. Så håbet er på ingen måde ude, vil jeg sige. Ja. Jeg har en kort bemærkning omkring det her med Københavner-interpretationen, fordi nogen har jo diskuteret, at det er noget, fysikere bør tage sig af, eller det er filosofernes domæne, at man kunne før. Og det sjove er så at observere, når fysikere arbejder, så kan det ikke være med også at filosofere. Altså, når vi nu har en god kvantemekanik, og den formalisme, som bruges af fysikere, faktisk gør rede for de kvantemekaniske fænomener, så kunne man sige, det nok. Så kunne man nok have empirien, teorien, i form af den matematiske formalisme, og så sige, det er, hvad vi kan vide om kvantemekanik. Men fysikerne stopper jo ikke der. De vil gerne fortolke, hvad er meningen med en bestemt formalisme. Det er derfor, vi har de der strange interpretations, altså
mange verden. Jeg synes, det er sådan, som du beskriver det, Jan. Tror du selv på det? Ja, jeg synes, det gav jeg til gengæld, netop jeg ikke går. Okay. Ja, jeg synes, at det er en af de der weird ting, men som jeg aldrig selv har kunne forstå. Det kan være, det, fordi jeg ikke forstår fysikken i det, men anyway. Altså, der er nogle bud på, hvad fysik betyder, ligesom i det store billede. Og det synes jeg er interessant, at fysikerne selv kan ikke lade være med bare at være ligesom almindelige videnskabsmænd og prøve at bruge deres matematiske evner og deres fysik på at løse bestemte små problemer. De vil også have det store billede. Og det synes jeg er interessant i forhold til at tænke over samarbejdet mellem fysik og filosofi. Fordi filosofi er ligesom i dag defineret som netop det sted, hvor vi kan stille de store spørgsmål. Altså hvor der er en tradition for at sige, hvordan taler vi og hvordan tænker vi generelt over de store spørgsmål i livet, og hvordan vores univers er skruet sammen, hvordan vi selv hører med til kosmos, hvordan vi selv bor i kosmos. Og i gamle dage, det vil sige, hvis vi går helt tilbage til den gang fysik startede i den antikke filosofi, der var det interessant at se, at også dengang, der havde man jo en kosmos, man havde nogle kosmologier, man havde nogle bud på, hvordan universet var. Men grunden til, at man skulle tænke over det, og grunden til, at man skulle udvikle ligesom en diskurs eller videnskab om det, det var, hvordan man selv skulle leve sit liv, og for eksempel i den stoiske filosofi, at være klar over, at ens eget liv er endeligt, og kun en lille del af det store kosmos. Og derfor var det at studere filosofi et element i en etisk forholden sig til ens eget liv i det store kosmos. Det synes jeg er en interessant ting, det der med filosofi. Dengang, det var ikke bare at løse filosofiske problemer eller diskutere dem. Det var også, hvordan man levede et ordentligt liv som menneske i den korte tid, vi har her på jorden. Så det var både et spørgsmål om at forstå de store ting, men det var også et spørgsmål om, hvordan skulle man selv leve et godt liv. Ja. En bemærkning til det her med fortolkning, som nu er kommet op et par gange, som Jan og Holger har snakket om. Altså, man skiller jo gerne, det er allerede fremgået, mellem formalismen på den ene side, og så fortolkningen på den anden side. Og Holger snakker om, at man kunne drømme om, at der måske kommer en lille ændring i teorien, så man kunne skille mellem de to ting. Men det er jo sådan, at der vil altid være brug for fortolkning, uanset hvilken teori man kommer med. Så det kan godt være, man kan finde ud af noget mere, eller finde en lille ekstra led i Schrödingerligningen, eller hvad det måtte være. Men en hvilken som helst formalisme kræver på et eller andet tidspunkt en fortolkning. Og det er også et filosofisk spørgsmål, som selvfølgelig både filosofer og fysikere kan bidrage til. Så man kommer ikke uden om, ligesom man kan få filosofien væk med bare at være lidt heldig med hvad der falder ud empirisk. Så man vil altid have brug for en fortolkning. Ja, altså jeg vil lige sige, netop når vi taler om fortolkning og formalisme, altså et af de store problemer i videnskabsfilosofien har jo været i diskussionen omkring realisme og antirealisme, for sådan på den måde, at nogle er argumenteret for, at vi bare skal forstå matematiske formalismer som instrumenter til at kalkulere visse resultater, eksperimentelle resultater osv., og andre mener, at formalismer ligesom kan fortælle os noget om, hvordan den virkelighed er, altså sådan den grundlæggende struktur af virkeligheden. Og det er jo en lang filosofisk tradition, som stadigvæk pågår, og som også selvfølgelig har interesse for fysikere. Altså, hvordan ser filosofer på altså hele repræsentationsspørgsmålet? Altså, hvor meget repræsenterer en videnskabelig teori verden, som den nogle gange er? Eller er det blot et instrument for at forstå en masse data, som vi kan indsamle på forskellige måder, så vi kan holde styr på dem og eventuelt komme med forudsigelser af nye data. Så igen ser vi, altså, hvordan fysik og filosofi har tætte flader, som ikke er brudflader, men så hvor de faktisk kan mødes og diskutere ting. Det står sådan, men du tænker noget? Høj, Mark. Jeg synes, vi kræver så lidt om en varm måde, og ikke få sagt klart, altså, noget om, hvad er en
fysik i moderne forstand og, og hvad er filosofi. De to ting er tæt forbundet historisk og har mange elementer til fælles, men der er en simpel kobling, ikke? Det er fysik og så metafysik. Altså filosofien er en overbygning på fysikken. Punktum. Der er en vinkel på det, som også binder det sammen, og derfor er der en særlig kobling set i filosofiens øjne mellem fysik og filosofi, som der ikke er noget som helst andet. Og det er fordi fysik er med Kants ord, der spændes med vejstyret. Altså i den moderne naturfysiologi, der har vi fået nogle begrebsligheder og nogle måder at sammenhænge, så at sige, forbindelse mellem genstandserfaring og objektiv erfaring, og så teoretisk refleksion på den anden side. Så om man kan lide eller ej, som biolog og som socialforsker osv., så er naturvidenskaben på mange måder deres klædeste vejsyn. Men når det er sagt... Kan du sige, det er langsomt og på dansk? Det er prototypen på, hvad det vil sige at tænke teoretisk. Men det, jeg har sådan en kildesæl, og det er den, jeg synes, vi er nødt til at tage op. Da jeg først havde ordet, det sagde jeg, at filosofien kommer på en måde før fysikken med nogle hjælpemidler, og så kommer filosofien også efter fysikken, som den her eftertanke, der også skal formidle fysikken ind i civilens samfund. Egentlig det synspunkt, det er meget vigtigt for mig, det er Wittgensteinianer filosofisk set. Så vil jeg gerne understrege noget, vi kalder fysikkens relative autonomi. Jeg mener ikke, det er filosofiens opgave at komme med korrekturer til fysikken. Jeg mener ikke, det er vores opgave at på en eller anden måde være en slags overdommer, eller gøre status, så at sige, fysikken som en videnskab, på en måde ligner sig i sig selv. Men når det er sagt, så kan jeg tage mine filosofiske briller på. Og som jeg har en anden måde at vise i min doktorafhandling om fysikkens udvikling, så er alt det, vi kalder moderne fysik, det bygger på nogle principper, blandt andet mindstegældningsprincippet. Og så bygger det på nogle formalismer, udarbejdet i forbindelse med faserumsbeskrivelsen i 1800-tallet. Og der er f.eks. brugende Poisson-parenteser til at udtrykke bevægelseskonstanter. Så der er sådan nogle helt principielle ting, der gør teoretisk fysik til teoretisk fysik. Pointen her, det er, hvad man end siger om det, så er det en tænkemåde. Det er en refleksionsform, der i sagens natur ikke er det grundlæggende om alt. Men det er noget grundlæggende lys, altså på alle mulige måder, men det er altså slet ikke det grundlæggende i forhold til alt. Så kosmologi i moderne forstand er altså noget om energiens, stoffets, strålingens osv. Komplekse sammenhæng. Men det besvarer altså ikke et grundlæggende metafysisk problem om, hvad er grunden til alt? Hvad ligger til grund for alt? Vi har ikke fået udryddet Gud. Vi har ikke fået udryddet det, der hedder ånden, osv., fordi vi har moderne fysik. Så det vil sige, at der er genuint noget tilbage, som er filosofiens stadigvæk ene område, og det hedder metafysik. Det har trange kår af mange grunde i moderne tid, og det vil vi diskutere. Men det er ikke en afskaffende endnu. Og det er et principspørgsmål, at metafysik er på en måde over og mere grundlæggende, end hvad fysik end kan være. Så kan det være, at fysik har løftet sig op til metafysiske højder, hvad jeg tror, det har, og det er derfor, jeg blandt andet har en stor respekt for mine store andre fysikere, som jeg har. Men altså, vi er nødt til som filosofer at sige, punkt 1 er det her principielle, altså hvis vi stiller det her med, hvad der er til grund for alt, hvad der i grunden er om alt, altså så er det et dybere spørgsmål end noget med energi og stof. Og det andet er, at vi jo også i dag tænker i udviklingsmodeller. Og det vil sige, at når vi beskæftiger os med noget, så beskæftiger vi os jo ikke bare med, hvordan det var i sin oprindelse. Så det her med, hvad noget kan blive til, at ting er i en tilblivelsessammenhæng, det er også med til at forstå, skal sige noget væsentligt ved, hvad det er. Så at natur kan blive til kultur, at natur også er en måde, hvorpå mennesket kan udfolde kræfter osv., altså hele sammenhængen mellem menneske, kultur og natur. Altså, det her er der noget, der også skal siges om, og som også rummer genuin naturforståelse. Altså med fysik og alt, hvad der ligger i filosofiens beskæftigelse med mennesker, altså rummer i en eller anden forstand også dyb naturforståelse. Apropos det her med, at kultur og det, som Blank sagde omkring, at de gamle
grækere var også interesseret i at kende sig selv. De havde jo lært en ordsprog, der blev kendt dig selv, som det var en ledetråd for dem. Så hold med, nu har du sagt lidt om, hvad det er, du gerne vil have ud af samarbejdet med filosofi og fysik. Ja. Godt sådan lidt hjælp til kvantemekanik. Det kan også være, der er andre ting, som der er relevante for samarbejdet. Hvad er det så? Er det, der kommer ud af det samarbejde, er det filosofisk refleksion, eller fysiske resultater, eller et eller andet? Det kunne måske være begge dele, tror jeg. Altså, nu kunne vi jo høre her, ikke sandt, nu vil jeg måske nævne sådan en diskussion, altså om disse her trangekår, og at filosofien har noget mere, altså, og Gud stadig er der, men når man, i selve fysikken, der prøver man jo rent ud sagt at skubbe ham til side, ikke sandt? Så han netop kun får plads i en eller anden metafysisk historie. Måske kan vi få... Altså, fysikken vil ikke forsøge, undtagen man går til virkelig ambitiøse retninger, vil ikke rigtig forsøge at komme med moralen. Det er meget svært at få ind i fysikken. Men man vil selvfølgelig... Hvad vil ambitiøs fysikken prøve at inddrage? Ja, man vil selvfølgelig først og fremmest tage hele biologien og sige, det er naturligvis bare at blive forstået i fysikken. Der skal nogle år til måske, før vi helt forstår det, men biologerne er langt på vej. Og det er forstået i termer af, der er den del af fysikken, hvor det er lige meget, om du laver, hvad der er inde i kvarken og sådan noget, hvis der var, eller om de er strenge eller noget andet. Fordi standardmodellen og atomfysikken er god nok til kemien og til det. Så det er allerede klar, så det er bare at udvikle det med lidt darwinisme hister lige og sådan. Det skal nok gå. Og så har vi mulighed for at forstå, hvordan folk måske har deres moralske tanker og sådan noget. Og den slags. Men jeg er ikke sikker på, at det er nok til at give moralen. Der kunne godt være et lille trin, som var nødvendigt for filosoferne eller nogle teologer eller et eller andet, og prøve på at komme videre derfra. For jeg er ikke sikker på, at selvom du havde den fuldstændige forståelse af, hvorfor vi havde visse moralske tanker, om det ville være nok til at gøre os mere moralske, for eksempel. Det er jeg ikke sikker på. Så vidste vi, hvorfor vi havde trangen til det, og så kunne vi så sige, ja nu... Det er jo bare pjat, det var noget, der blev udviklet der, det gider vi ikke. Men det kunne forstås måske i en fysik og en biologi længere frem. Tryk på dørlukket, Tom, der. Ja. Og sådan kunne der være nogle områder, der var uden for den egentlige fysik. Men egentlig vil fysikken jo omdrage, tage det hele ind, så meget som man kan, tror jeg. Og æde den sidste del af æblet, så at sige. Ja, jeg synes, at Holgers beskrivelse af det her med fysikens store begær efter at spise hele æblet, det er vældig godt indfanget, fordi der ligger i fysik som ambition en stor fristelse til at forsøge at forstå hele universet ud fra nogle få simple principper. Og det løber så... Det er der, hvor fysikerne, ja, undskyld, altså, ja, som jeg ser det, løber panden mod en mur. Fordi tingene er, virkeligheden er mere kompliceret end det, der kan rummes i fysikens form. Og allerede det på den der grænse mellem fysik og biologi, der er der noget, hvor det er ligesom om, der halter lidt. Altså vi kunne godt forestille os, at vi kunne tage og sige, alle teorier af biologi, og nu nævne Rocker og Darwinisme, den kunne vi udtrykke i fysisk sprog. Nej, men det projekt, det er altså, det har hårde vilkår, eller der er lang vej, fordi at den kompleksitet, som biologien rummer, den kan slet ikke udtrykkes i kraft. Altså, biologien er meget mere kompleks, end det man kan sige, ud fra fysikens terminologi. Og det samme gælder så forholdet mellem biologi og psykologi. Der er også nogle folk, inden for min branche eller mit bagland, altså biologer, som gerne vil kunne sige, at vi laver en biologisk teori om alle følelser, fordi dyr har også følelser, hvorfor skulle vi ikke kunne lave en biologisk teori om menneskelige følelser? Så kan vi reducere psykologien
til biologi, men det er den samme bestræbelse, og det tror jeg er ved at, om ikke gå i glemmebogen, altså bestræbelsen på at reducere, altså at forstå alting uden for bare én ting eller én teori. Den bestræbelse, tror jeg, er ved at forsvinde i dag, fordi man har mere forståelse for kompleksitet, selv inden for fysik, og ikke engang fysikken, hvis vi bare holder os til det, er jo forenet endnu. Der er jo mange slags fysik. Der er jo masser af fysiske teorier, som er relativt selvstændige i forhold til andre fysiske teorier. Så det er ikke sådan, at man har en, ligesom en overordnet fysisk form for det hele. Det må du indrømme, Holger. Ja, absolut, ja. Men de er jo alle sammen i princippet, skulle de gerne være udledelige fra... Ja, nu har vi ikke den grundlæggende, men vi har i dag den såkaldte standard. Og vi skulle gerne alle disse her sidegrene af forskellige slags fysik og kemi og biologi og den slags, de skulle alle sammen være forståelige som forskellige grene, bygget på denne standardmodel. Og men det ville være dejligt, hvis det var sådan, men det er ikke sådan endnu. Så det er ligesom en ambition? Nej. Altså det er det jo ikke. Altså man har sådan nogle hjælpe, men man har dog for næsten alle områderne, kan man komme med sådan en lille snak om, hvordan nu tager vi den grænse der, hvor vi har lave temperaturer, så kan vi i hvert fald gå til atomfysikken. Den er selvfølgelig en afdeling af fysikken også. Lidt separat, fordi der kan du blive med kernefysik og alt det. Og så kan du så lave kemi ved lidt lavere energi, og der har du også masser af beregninger. Det kan godt være, at de er lidt hårde, men for de små molekyler, så går det at regne på moderne computere så meget, som man kan finde ud af, hvad de er. Og så kan du så bygge op de større, og så kan det godt være, at der bliver flere og mere små erfaringer, du må tilføje, som du i virkeligheden ikke rigtig har testet med computeren, men bare med et eller andet kemisk eksperiment. Ja, ja. Men jeg kan også se, at jeg synes også, at projektet på noget smukt. Og jeg synes også, at der ligger i naturvidenskab den gode bestræbelse, at har man en god teori, så skal man prøve at se, hvor langt kan man tage den. Altså, hvor kan man tage den ligesom til det yderste? Men der er det også, at man når nogle grænser. Og jeg tror, at en af grænserne det er, at verden simpelthen har mange forskellige kvaliteter. Og jeg tror, altså det minder mig om Diderot, Dennis Diderot, den gamle oplysningsfilosof, som talte om liv. Hvad var liv for noget? Og han talte om det her med, at der er kyllingfoster, der udvikler sig. Og det får langsomt ligesom arme og ben, armene lidt vinger. Og det føler noget, det forsøger at udtrykke noget, det føler smerte, det føler behag, og det er ligesom os. Men der er en stor grænse der mellem, hvad fysikken kan beskrive, fordi fysikken kan... Altså, vi er meget langt fra, at fysikken har gode teorier om, hvad smerte er, hvad det subjektive er, hvad det at bevæge sig som en organisme er. Det er klart, at vi ved, at organismer består af celler, og cellerne består af molekyler, men det er ligesom det helhed. Men helhed er ligesom mere end, det er jo sådan en gammel holistisk indsigt, helheden er mere end sum af delene. Og den der helhed, nogen kalder det emergens, at der opstår i løbet af universets udvikling nye kvaliteter. Og den opståen, den er ikke rigtig, det er svært at indlægge den i en god fysisk teori. Så der er nogle grænser der mellem fysik og alle de andre områder. Ja, nu bare for at tilføje til den debat, som jo er den her debat om reduktionisme, altså hvor Holger ligesom forsvarer den idé, om at man til syvende og sidst skulle kunne udlede det hele fra én grundlæggende teori, mens Claus peger på, at der er de her divergente niveauer. Og Claus har peget på, at det er svært at beskrive bevidsthed, for eksempel ud fra et biologisk niveau, og det er svært at beskrive det levende ud fra et kemisk niveau. Og selv inden for fysikken er der ting, hvor det er svært at beskrive inden for samme niveau, altså kvantemekanikken er et godt eksempel. Vores gamle lidt spor holdt på, at man kunne ikke ud fra kvantemekanikken beskrive alting. For eksempel kunne man ikke beskrive det klassiske niveau, og man er nødt til at forudsætte klassisk mekanik for at beskrive kvantemekanik. Og det betyder, at man selv inden for fysikken er der altså problemer med det her reduktionisme spørgsmål. Og det betyder ikke, at det ikke i princippet, man kunne få nogle nye idéer, men det betyder, at de her filosofiske spørgsmål omkring reduktionisme, de er der, og de er til stadighed gode diskussionsobjekter for både fysikere og filosofer.
Jeg kan også sige, at Holger vil gerne have, at det er to vildt i verden, når jeg tænker om det. Man kan vel sige, at alle de her problemstillinger, vi ikke har fået svar på endnu, vi skal jo handle her i livet på en eller anden måde, ud fra en eller anden moment, et værdisæt, en eller anden idé om, hvad meningen med livet egentlig er. Så derfor bliver det jo til, at du må leve et filosofisk liv i en vis forstand. Hvad er det jo? Kan vi vende spørgsmålene tilbage efter pausen? Vi holder en pause med, og så kan I stille spørgsmål. Sten, du arbejder sammen med eksperimentel fysikker, og vi kunne godt tænke os at høre lidt om, hvordan er det konkret, at filosofer og fysikere arbejder sammen i dag? Hvad er det sådan helt konkret, at sådan sker for, at det kan inspirere andre til at gøre noget? Noget lignende? Ja, det kan jeg sige. Det handlede om, det er bare at prøve at se, om man kunne bruge så deres hele udlægning af københavnerfortolkning, altså så mere bestemt ordets struktur til Heisenberg og ordets forståelse af bestemmelsesrelationerne. Altså bruge de tanker i en genfortolkning af nogle eksperimenter, der var lavet forskellige steder i nyere tid, og kigge meget præcis på det eksperimentelle design, og så kigge på det, som i sammenhæng kaldes for formation lens, eller det, at der er en formation zone. Altså eksempelvis, hvis man har en elektron, som bremses af noget stof, og i den forbindelse udsendes stråling, så er der den her ubestemthed om at lokalisere, så at sige, hvornår strålingen er udsendt. Så der er altså en tidrum zone, så den der formation zone, som ligesom er rammen for hvor præcis og upræcis man kan bestemme, altså hvor og hvornår den her stråling bliver udsendt. Så ved at bruge det som et metodologisk princip, så eksempelvis et forsøg, hvor man lavede en folie, og så med altså ændrede tykkelsen af folien, så ville det være sådan, at den her ubestemthed, vi snakker om, den altså vokser med tykkelsen af folien. Og det skal jeg ikke gå klogere på, men altså, der var nogle former, som landede, som inspirerede til Amelien, som landede og andre havde opstået. Og den effekt der, som altså, man ved bare, altså, den havde den her hukommelse til altså, de forventelige ændringer ved, når man ændrede på folies type, så kunne man ligesom opfatte det, som svarende til, at man ændrer en optik, altså ændrer på optik i et mikroskop. Og det viser sig altså, at man kunne lære den her genfortolkning af eksperimentet på den måde. Det så skulle vise, og det er så en påstand, som jeg havde forsøgt at overbevise nogle kollegerne i år, om, altså at noget, det man gør i fysikken, det er altså, at de, altså, pointet af udlæg, de teoretiske modeller for, hvad kalder I det, partikelsammenhæng, eller kvarksammenhæng, eller hvad kalder I det, men det er et stort sin tid, kalder det atomarsammenhæng. Altså det at lave modeller over selv konstellationer af elementarpartikler i kernefysik og elektronfysik, indbefatter altså også en modellering, et design af bestemte typer af eksperimenter. Og et enkelt design altså, har den her karakter af, at man i bogstavelig forstand, den gamle kantianske forstand, lægger en anskuelsesform ned over en teoretisk betragtning. Det vil sige, at den rumtidskonfiguration, der ligger i design af eksperimentet, rent faktisk er med til at udgøre en del af, hvad det vil sige objektivt at kunne observere noget i et pågældende eksperiment. Er der nogen, der vil kommentere sådan kort på det her? Jeg kan bare tænke mig at kommentere noget på det, som Sten sagde lige før. Netop filosofi som sådan en slags overbygning på fysik. Det er jo sådan. Jeg kan godt se, hvorfor Sten siger det, men jeg ved ikke helt, hvor meget jeg tilslutter det. Altså, fordi jeg mener, altså, filosofien kan også
begå den ting, ligesom fysikken kan, mener jeg, og stille en masse spørgsmål, som ikke kan besvares. Altså vi er simpelthen ikke gearet, vi er ikke fra naturens side gearet til at kunne besvare alle de spørgsmål, vi kan stille. Og det gælder i høj grad metafysiske spørgsmål. Så jeg vil sige, altså det er helt fint, at man stiller spørgsmål om Gud og om mange verdener og dit og dat, men vi kan ikke besvare dem med de midler, vi har til rådighed i dag. Så jeg vil sige, jeg har ikke noget imod metafysik. Positivisterne var meget imod metafysik og forsøgte at uddrive metafysik af videnskab og også af fysik. Det vil jeg ikke gøre, men jeg vil sige, at vi skal have en minimalistisk metafysik. Altså ikke mere metafysik, end vi kan besvare med rimelighed ud fra de kognitive evner, vi er blevet udstyret med. Og det var jo det, Kant gjorde. Han sagde jo, fornuften den kan stille alle sine spørgsmål, som den vil. Forstanden er ikke sat til at besvare, for at sige det kort. Og det er det, vi skal passe på, både som fysikere og som filosofer, at vi ikke stiller flere begavede spørgsmål, end vi kan besvare. Ja, hvis du kan komme til det, og så måske også svare på det næste spørgsmål, samme omværelser. Nej, så snart bare lige at svare. Men jeg tænker bare på det her med, hvordan fysikere og filosofer har været sammen, fordi det var det, som Sten snakkede lidt om, at det er også værd at fremhæve, at i dag så er der ofte konferencer, for eksempel, hvor der er både fysikere og filosofer til stede, så der er masser af, ikke bare, hvad hedder det, Stensprojektet, men andre steder, hvor man ser konkret samarbejde, specielt inden for felter, som er svære, typisk for eksempel igen kvantemekanikkens grundlag, men også moderne kosmologi og også kvantegravitation. Den her idé med at få forenet gravitationen med det kvantiske, stort og svært problem, som handler netop om rum og tid, hvor man ser konferencer og publikationer, hvor der er både fysikere og filosofer til stede, så de arbejder sammen. Det er ikke kun det. Det var det. Kan du ikke også sige lidt om, hvordan det er, altså hvad skal der til, hvis nu sidder der nogle af der måske filosofistuderende eller fysikstuderende, hvad skal der til for, at man kan indgå i et samarbejde med fysikere, hvis man er filosof, eller hvis man er fysiker, indgå i et samarbejde med filosof, altså, altså indgå i et samarbejde, skal man have et års kursus på en stor institut, eller på filosofistuderende, hvad skal der til? Ja, altså, kurserne til enden er selvfølgelig kunne være meget godt, men det er også lidt svært, fordi kurserne selvfølgelig ikke går i en sammenhæng på et respektivt studie. Men altså som fysikstuderende, så tror jeg, man er heldig til at starte med i hvert fald, fordi man har et obligatorisk kursus i fysikens videnskabsteori, hvor man jo, hvis man er heldig nok i hvert fald, så får man en indføring i nogle af de her basale videnskabsteoretiske begreber, og formentlig også noget om fysikens grundlagsproblemer og sådan noget. Så på den måde, så er fysikstuderende heldigst, det er i hvert fald som udgangspunkt. Så er man nødt til at gå videre, og der kan man bruge kurser der, og man kan også læse gode bøger, som der findes, og kigge i specifikke tidsskrifter. Der er f.eks. et tidsskrift, der hedder Studies in the History and Philosophy of Modern Physics. Så man har nogle muligheder der. Som filosofistuderende, så er man umiddelbart lidt dårligere stillet som udgangspunkt, fordi jo man på filosofistudierne i Danmark, så vidt jeg ved, så har man jo videnskabsteorikurser, men jo ikke specifikt fysikfilosofikurser. Så på den måde, så er man nødt til at gøre lidt mere fodarbejde. Men så til gengæld har man jo en kritisk sans, og den vil man jo kunne bruge undervejs. Så jeg tror, at som filosofistudierne, så bør man jo først og fremmest opdatere og udvide måske også grundviden om fysikken, blandt andet de her populærvidenskabelige artikler, men også faglitteratur. Og så spørger nogle af os i paneler, måske Jan, Sten eller jeg selv, Holger, Claus, og vi sender videre det rigtige sted hen. Og en af pointerne, synes jeg, for begge sider, når man spørger, at man kommer fra fysik og filosofi, jeg synes, der er en god grund til at prøve at sætte sig ind i en andens virksomhed, fordi det bidrager, tror jeg, til det, man kunne kalde naturvidenskab eller naturfilosofisk dannelse. Hvor det handler om, altså dels at man har en viden om grundlæggende videnskab i det her tilfælde fysikken, og dels har en kritisk indstilling og en kritisk refleksion til det, og dels også kan se, hvorfor det er, at fysik og anden naturvidenskab er så fascinerende som det. Så jeg tror, det er god. Skal vi ikke, måske skulle vi tage en pause nu? Vi har jo taget et stykke tid, og så vi også kan åbne lidt op for spørgsmål fra alle de
fysikstuderende og filosoferne og alle andre også. Så hvis vi tager med en 10 minutters pause, og husk endelig at komme tilbage, fordi der var nogen, der ikke kunne komme ind, så det vil være lidt surt, at jeg ved, hvis pladsen går til skud. Og så kan jeg også lige sige, at Tidsskrift har et saftevand og deres blade derovre, så du kan købe for billige penge, og penge det går, så er det lidt Tidsskrift forhåbentlig. Og nogle folk, der kan nu er det sådan set, at ikke stille spørgsmål og kommentarer til panelen, og min kollega Stenberg, han vil løbe rundt med en af de mikrofoner, vi har til det. Så jeg er endelig hånden op. Det var åndfærdigt. klimaforandringerne, ikke efterhånden, nu har vi hørt så meget om, at mange af os virkelig ser det som den katastrofe, som det også bliver omtalt som. Og så bliver vi apatiske. Altså vi opgiver muligheden for ligesom at agere, som vi ser ikke andre eksempler på. Så det ene er, at for at reagere, ja, hvis hvad hedder det, vi hører det i morgen, alle os, der bor i hus, at man ville lægge et atomkraftværk i vores baghave, så skulle vi nok reagere, for så angik det også personligt. Så der er den der splittelse mellem på den ene side apatien, og på den anden side, at det ikke er personligt nok for os. Hvilket jo, at jamen, hænger det sammen, at det ikke er inkonsistent her. Men det tror jeg sådan set ikke, fordi mennesker er jo inkonsistente i deres måde at handle på og føle på. Det tror jeg dybest set er nogen af de ting, vi kan svare på. Det er derfor, der ikke sker noget. Der er ikke derfor, der ikke sker nok.
Fordi det der med, at vi har Paris-aftalen, og vi skal holde os helst ind til 1,5 grader, og 2 grader helst, der er helt sikkert under, meget tyder på, at de der tal kommer ikke til at holde. Altså de seneste beskrivelser af, hvor meget CO2, der kan optages i verdenshavene, har jo man jo overestimeret til sygeladende efter de allerseneste undersøgelser. Og hvis det står til troende, ja, så har vi slet ikke de magner, som vi troede, da vi, om man så må sige, eller som videnskabsmændene troede, da vi underskrev Paris-aftalen. Så jeg kan ikke sige, hvad vi skal gøre. Det er slet det, jeg forsøger på. For jeg kan kun beskrive, hvorfor vi til syvende står i stampe. Jeg kunne måske sige en ting, at det måske nærmest filosoferne, vi skal have til at hjælpe os her med at hjælpe os med at lave de principper, der kunne bruges til at retfærdiggøre, at vi skal gøre det på den måde, måske lave et nyt parti, hvor vi, der er jo miljøpartier i konkurrence, det kan man måske bruge nogle af de gamle, og så få det til at køre ved at give stærke nok argumenter filosofisk for det. Fordi argumenterne er der jo, det er måske nærmest at skulle få dem realiseret. Jamen, de filosofiske argumenter er for længst formuleret. Altså der er verden over, har der siddet filosofer og arbejdet med klimafilosofi i årevis. Så alle de der grundlæggende etiske principper er på plads. Altså spørgsmålet om hensyntagen til fremtidige generationer osv. osv. Alt det der har været gennemanalyseret filosofer i årevis. Men det er jo spørgsmålet, det er jo ikke spørgsmålet om filosofer sidder og finder på sådan nogle principper. Det er jo spørgsmålet om, at vi alle agerer efter dem, således at vi lægger det politiske pres, der skal lægges på politikerne. For dybest set sker der ikke noget, medmindre vi kollektivt agerer på det. At vi kan være idealister og spise mindre kød osv. osv. Det er jo ikke det, der ændrer på det. Vi kan følge en personlig tilfredsstillelse. Det er politikerne, der skal tage ansvaret og hjælpe os på vej. Kunne ikke måske sige, altså, som Holger sagde noget, at vi ved, hvordan verden fungerer, og det bliver vi bedre og bedre til at finde ud af. Men spørgsmålet er så, sådan vi ved det, så agerer vi ikke i forhold til det. Det er måske lidt det der problemet her. Og der kunne måske, nu har jeg siddet og læst Henrik Sinkernæs meget spændende artikler om æstetik, at det er noget, der motiverer fysik og æstetik. Det skulle jo ikke udvare tro, men det er altså med til at motivere dem til at bedrive fysik og tænke nye. Det er noget, der er forhold til at skabe motivation for at skabe de folk, der er Danmark. Jo, men jeg vil bare sige, at jeg og andre filosofer er faktisk involveret i nogle grønne projekter her i Danmark. Der er et meget stort tværfagligt forskningsprojekt, der hedder Danmark uden af, hvor vi prøver at tænke holistisk omkring hele økosystemet, som jo også hvad der foregår i byen at tænke ind i økosystemet på den. Og der arbejder vi blandt andet i lyset af Alexander von Humboldts skole, som i moderne terminologi hedder landskabsøkologi. Så der er et meget konkret samarbejde mellem kulturgeografer, naturlandskabsplanlæggere og folk, der arbejder med recycling og alt muligt, som altså på en eller anden måde også har en filosofisk partner ind over sig. Så det er ikke for mig, at vi kan hjælpe til, men det er i hvert fald ikke alt. Skal vi prøve at tage et spørgsmål? Yes. Jeg har været fysikstuderende i mange år, så nu er det faktisk lidt om det her med filosofi som eftertanke til fysik. Kan I høre mig? Ja, det var bedre. Jeg snakker lidt om filosofi som eftertanke til fysik, men jeg synes, det er også meget interessant, sådan det der med, at der også er et førtanke. At der er jo med fysik, der er jo ikke skabt sådan set velkommen, eller det er jo ikke noget med, at man går objektivt og kigger på verden. Der er jo tit en eller anden teoretisk tanke, eller en heuristik, en måde at man se verden på, som så afspejler sig i den model, man skaber bagefter. Så det synes jeg er en af de mest interessante aspekter af fysik. Det er det der med, jamen, man har nogle filosofiske tanker, man har nogle valg, før man sætter sig ned og skriver det en eller anden ned på et stykke papir. Så du kan høre, sådan, hvad jeres tanker er. Kunne fysik have udviklet sig anderledes, hvis der var en anden filosofisk greb, der havde inspireret fysik i den periode, hvor det blev udviklet? Ja, nu er jeg bare en måde, hvis jeg
historisk er en faktor, at for eksempel Leibniz andre formulerer det, der menneskelige. Og det er et eller andet af, at naturen har en økonomi. Så kommer der Lambert og Lagrange og begynder at tænke på naturen som nogle af systemer, som nogle af harmoni og balance. Og så kan vi gå igennem en omrejning af både filosofer og fysikere. Altså, teoretisk fysik er noget, der vokser frem i 1800-tallet. Før 1800-tallet havde man en matematisk naturbeskrivelse. Man får med Helmholtz, så at sige, en ny specifik idé om teoretisk fysik. Og det er Helmholtz, Boltzmann og Planck, for eksempel, der skriver de første sådan regulære lærebøger i teoretisk fysik. Og der får vi så, som du siger, altså en tankeform og så videre, så der er med til at sætte en ramme for den moderne fysik, vi kender i dag. Det er jo ikke noget bestemt indholdet af den kommende fysik, men i høj grad formen. Nej, men jeg kunne lige prøve at svare lidt på det her. Altså, det er som Sten er inde på, altså indholdsform. Altså, normalt vil man jo sige, at det indhold, som fysikken har, de fysiske teorier, vi har, kunne de være formuleret på en anden måde? Ja, det kan de jo. Det kunne man jo godt tænke. Problemet er jo bare det, at det er meget svært at tænke kontrafaktuelt omkring det her. Altså, hvordan ville fysikken have set ud, hvis der var sket sådan og sådan og sådan? Fordi på den ene side set er fysikken jo i hvert fald at forsøge at beskrive i første omgang erfaringsverden, og så håbe på, at beskrivelsen måske også siger noget andet om det, vi ikke umiddelbart kan erfare. Men hvis vi mener, at der er en virkelighed, som er uafhængig af os, så er det jo klart, at den virkelighed må jo på en eller anden måde virke tilbage på den måde, vi beskriver. Således at den tvinger visse beskrivelsesformer frem, og der er andre, der ligesom bliver afskrevet, fordi de ligesom ikke indfanger det, vi gerne vil have indfanget. Så det er vel en dobbelt proces. Altså, det er klart, at vi fra naturens side er udstyret med måske visse kognitive moduler, således at vi erkender verden på en bestemt måde. Blandt andet, fordi vi har det sansapparat, vi har, og så videre. Og det gør selvfølgelig, at det i sig selv lægger visse bånd på, hvordan vi kan beskrive verden. Men vi må også tro, at der er sådan ligesom en vekselvirkning, således at naturen er samtidig med til at udvælge de mulige beskrivelsesformer, vi kan danne, til at udpege den, der giver os den mest frugtbare beskrivelse af verden. Sådan vil jeg ligesom klart til. Vi tager til spørgsmål. Ja, jeg har lige været en tur i Firenze for første gang, og blev meget, meget imponeret over, hvad renaissance-menneske fremragte. Og nu bliver der talt lidt om uddannelse før, og kurser for filosofer og fysikstuderende. Og jeg synes, når man kigger tilbage i historien, så var det meget større gæld, inden at videnskabsmænd optog andre. Både, altså, så vidt jeg ved, var Newton i forhold til kristendommen, og Darwin var også, så vidt det var uddannet præst til at begynde med. Og i renaissancemæssigt tid, der var det naturligt, at man kunne tegne, man kunne spille, man var interesseret i anatomi, man var interesseret i fysik, man var interesseret i sprog, det hele på samme tid. Vil man kunne bruge et renaissance-ideal i dag i forhold til den splittelse, der er i den fag? Eller er der bare kommet på toppen alle steder? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg vil godt prøve at sige lidt om det. Jeg tror, at det, der er sket siden renaissancen, er en enorm specialisering og professionalisering af videnskab, og også mange andre sfærer af samfundet, også kunst for eksempel. Så renaissancemennesket var jo ikke begrænset til kun at beskæftige sig med videnskab, men kunne også begynde, som du antyder, beskæftige sig med kunst og andre dimensioner. Så jeg tror, noget af det, der vil være rart, og jeg tror faktisk, vi står ligesom på tærsklen af en ny tid, det er, at på grund af det overskud, som vi samfundsmæssigt har skabt af ny viden og nye kunstarter også, at
det tillader folk i deres, så at sige, uden for deres arbejde, uden for deres profession, at tilegne sig nogle af de andre måder at beskæftige sig med verden på. Hvad enten man så vil dyrke fysik i sin fritid og være med til at opdyrke nogle nye forbindelseslinjer mellem det kunstneriske og det fysiske og det kropslige, for eksempel. Altså, der er folk, der kombinerer kunst som et æstetisk aspekt med kunst som en udforskning. Normalt så tænker man, videnskab, det er det, der udforsker verden, men kunst udforsker også verden, bare på nogle andre dimensioner. Så jeg tror i virkeligheden, at jo rigere samfundet bliver, jo flere muligheder er der, også for almindelige nysgerrige mennesker i deres fritid, som man siger, at dyrke de ting og tilegne sig de ting. Jeg håber så på, at for eksempel universitetet bliver mere åbent, fordi universitetet ligger også under for nogle enorme politiske pres, som jeg har været interesseret i at ligesom, argumentere for at modgå. Men altså pres, der handler om, at viden bare skal opgøres i antallet af publikationer og den slags. Altså alting skal styres efter output. Der håber jeg på, at universitetet kan komme tilbage til det sted, hvor det bliver ligesom en universel institution, som i virkeligheden inkluderer alle, der er nysgerrige på at udforske de ting. Det var en opfølgning til et afspørg på det her gode spørgsmål omkring, om vi kunne være lidt mere renaissance mennesker. Det synes jeg bestemt, skal vi strække os på, ikke kun almindeligt interesseret, men også i universitetsverdenen, som Claus siger. Og jeg tror i almindelighed, det er en fordel for folk, studerende på en ene fag eller andet fag, men også prøve at sætte sig ind i andre ting. Fordi det er dels er det givende, og dels så kan man lave noget nyt jo, og man kan måske endda bruge det i sit eget fag. Vi har sådan en gammel idé om, at der ligesom er to kulturer, der er den humanistiske kultur på den ene side, og naturvidenskabelig på den anden. Men i virkeligheden er der mange ting, som binder de to ting sammen. Og det ene er jo, som Claus siger, at også kunstnere og humanister er interesseret i at udforske verden, og selv ligesom naturvidenskabsfolk er. Så der er mange ting, der binder de to ting sammen, og det burde man gøre noget mere ved og få frem. Og jeg vil gerne nævne i den her sammenhæng, også når vi snakker om før, det her med menneskets rolle eller vores personlige engagement. Der er et berømt citat af fysikeren Erwin Schrödinger, som var en af dem, der var med til at udvikle kvantemekanikken. Og han sagde på et tidspunkt, at det vigtigste spørgsmål overhovedet i videnskaben, i naturvidenskaben, det er spørgsmålet, hvem er vi? Og det er sådan en lille smule overraskende, når man tænker over det, at netop en mand som Schrödinger siger sådan noget. Men det viser noget om, at naturvidenskaben er også et projekt, som handler om at finde ud af, hvem vi er, og selvfølgelig hvor vi kommer frem, og hvor vi skal hen. Så der er forbindelseslinjen helt klart. Er det et spørgsmål? Ja. En del af oplægget her til aftens debat har været, at selvom fysikerne har afskrevet filosofien, så har filosoferne ikke afskrevet, at fysikerne de bruger filosofien. Jeg studerer så fysik, men jeg oplever en enorm afstand mellem at studere fysik og have en fornemmelse af, at jeg bruger filosofien aktivt. Jeg kunne godt tænke mig at høre jeres holdning til, hvor i det her samspil, det egentlig ligger i dag, ikke bare før i tiden, hvor der måske har været meget tydeligere sådan sammenblanding af fysik og filosofi, men hvor ligger det i praksis i dag, hvis det overhovedet egentlig sker i praksis? Sker det faktisk hos de studerende og hos forskerne? Eller er det måske mere eller mindre røde tråd, vi formulerer fysikens udvikling igennem, at vi kan se, at der er sådan et samspil mellem filosofi, et klart samspil mellem filosofi og fysik. Og jeg kunne måske særligt godt tænke mig at spørge dig, Henrik, siden du selv har studeret på instituttet. Hvad for til at starte med, jeg vil selvfølgelig også gerne høre det der samme. Jo, tak for spørgsmålet. Jeg tror, der er et, som jeg også nævnte før, der findes professionelle konferencer og endda tidsskrifter, som behandler det her samspil. Og det er sådan, at der er fysikere, der er interesseret i mere interesseret i filosofiske spørgsmål, og fysikere, der er mindre interesseret i filosofiske
Sådan er det. Ligesom der er filosofer, der er mere interesseret i fysik og mindre interesseret i fysik. Det kan ikke være anderledes. Sådan må det være. Men det er jo også rigtigt, som Klaus sagde før, at vi er under, alle sammen er under et stort pres, og vi skal publicere, og vi skal gøre alle nogle ting, vi skal undervise, eller også skal vi studere, og hvad vi skal. Så der er travlt. Så det bliver nogle gange sådan lidt en ekstra ting, hvis man kan få det klemt ind. Men jeg mener, at det kan klemmes ind, og jeg mener, at det bør klemmes ind. Og der er jo, som vi snakkede om før, der er jo specialkurser, i hvert fald i fysikens videnskabsteori, og også i andre videnskabsteori, og man i hvert fald har en chance for at komme ud med nogle af de her ting. Men det må også sige selvfølgelig, at der er jo ikke så mange, som beskæftiger sig med det her grænseområde. Altså i Danmark er vi jo ikke ret mange, så mange flere end dem, vi sidder her. Men i hvert fald professionelle arbejde med fysik og filosofi, det er der ikke mange, der gør på universitetet, de må have hjemme. Men mere end det, tak. Ja. Og jeg kan tilføje, at på det Henrik siger med professionelle arbejde med det, fordi man kan jo arbejde med det på mange måder. Og jeg tror, noget af problemet er, at der sker en privatisering af ens filosofiske interesser, når man kaster sig over et såkaldt professionelt studium som fysik. I og for sig også et professionelt studium som fagfilosofi, at der er nogle aspekter af det, som handler om ens oprindelige nysgerrighed, som af en eller anden grund i det her fagmiljø, der er nogle spørgsmål, der ligesom, hvad skal man sige, udgrænses eller bliver anset for dårligt defineret og som noget som, jamen det er det, det er et overstået stadium. Så jeg tror, der er brug for nogle fora, nogle rum, hvor man kan genopleve en debat og en dialog om de der spørgsmål, som trods alt har været med til at motivere, jeg tror, de fleste af dem, der går ind i, hvad det er fysik eller filosofi eller biologi, som er selv oprindeligt. Så jeg tror, det er vigtigt at have nogle sammenhæng, hvor man kan mødes ligesom med ligesindede og bare diskutere det, uden at det nødvendigvis skal være på et professionelt niveau. Fordi det er med til at holde de spørgsmål i live, og en del af filosofiens opgave, det er, at der er nogle spørgsmål, som vi ikke har svar på, men de er vigtige for os af en eller anden grund, og det er vigtigt, at vi kan have en dialog om de spørgsmål, og forholde os til dem selv som personer. Ja, altså med hensyn til hvor meget filosofi og fysik ligesom kan hjælpe hinanden, der vil jeg sige, altså nu har jeg jo haft med overdagen en hel del studerende, som blandt andet har dobbeltuddannet sig, altså det vil sige, at de har taget både nogle, ikke lige nogle kurser, men altså stort set for nylig var jeg så heldig at have en person, som havde en helt kandidatgrad i filosofi og en helt kandidatgrad i fysik. Så man kan sige, at han er godt rustet til at lave netop den type arbejde, han vil gerne vil lave. Men generelt vil jeg sige, så tror jeg ikke på, at fysik og, altså i det daglige tror jeg ikke på, at fysik og filosofi egentlig kan hjælpe hinanden så meget, fordi de problemer, som selv en type filosof som mig, og en type fysiker som Holger, vi prøver ligesom inden for vores eget område at prøve at dykke ned, og mange af de svar, vi så søger, de er enten filosofiske eller fysiske. Der, hvor der virkelig er brug for et samarbejde, det er, når vi står et helt andet sted. Det er enten, når vi arbejder med en række grundlagsproblemer, altså for eksempel fortolkninger af kvantemekanikken, eller spørgsmålet om kosmologi, ikke også hvor meget kan kosmologien fortælle os, eller også når vi står i de faser, som mange af jer har jo hørt om Thomas Kuhn og hans, hvad hedder det, paradigmer og overskift mellem et paradigme til det andet, når vi har et paradigmeskift. Fordi der opstår der, ifølge Kuhn jo, er en videnskabelig revolution, og det er der især, hvor filosofi og fysik har brug for hinanden. Altså det er det, når der sker de store omvæltninger, fordi der skal man ligesom prøve at finde et nyt begrebsgrundlag, man skal forstå det. Og der kan man jo sige, at
hvis vi går tilbage til de store revolutioner i begyndelsen af 40. århundrede, ja, der var det i høj grad fysikere, der bidrog til det, fordi efterhånden blev problemerne så komplekse, at man skulle kende en masse til moderne matematik og så videre, som man brugte dengang, altså tensorregninger eller hvad det nu måtte være, altså hvis det var relativitetsteori og så videre, og det var der selvfølgelig ikke mange filosofer, der havde indblik i, men der var en række filosofer, der var medbidrag til den diskussion, der blev ført der. Og der lyttede, om man så må sige, også fysikere på filosoferne, og omvendt selvfølgelig filosoferne lyttede på fysikerne, fordi der var man på gyngende grund, om man så må sige. Der var man usikker på, hvordan vi overhovedet skulle forstå og takle det her. Nu er det jo blevet hverdag at arbejde med relativitetsteori eller kvantemekanik osv. Så i det daglige er der ikke nogen filosofiske problemer, der dukker op. Det er, som Feynman sagde, hold kæft og beregn. Ikke også? Altså, shut up and calculate. Det var det, han sagde. Og det er jo ligesom gået... Det er jo også det, de fleste fysikere siger, vi behøver ikke alt det der fortolkning. Vi kan sagtens arbejde med kvantemekanik. Det er først, enten som Holger siger, når man nyder sit opium, så kan man kaste over den slags problemer. Men hvis man skal gøre karriere, og det er der mange unge mennesker, der gerne vil gøre, er personlig grund, så er der simpelthen ikke plads til at blive alt for hvad hedder det, filosofisk, hvis man er fysiker, eller alt for fysisk, hvis man er filosof. Måske skulle jeg prøve at tolke den der sætning af Feynman, fordi jeg ville tolke den på den måde, at det var simpelthen kvantemekanikken var for dårligt begrundet i at tænke billeder og sådan noget, så at forsøge at man kunne ligesom lære kvantemekanik og forstå kvantemekanik, det var håbløst. Man skulle bare sætte sig ned og regne, og så var man kvantemekaniker. Men at prøve på at tro, at man kunne forstå det, det ville man bare komme ud i problemer med, ikke sandt? Fordi det nærmest er så selvmodsigende, så der ikke er noget at gøre. Mm-hmm. Jeg tror, det var det, der var tanken, men måske tolker jeg ham forkert. Nå, men det er jo sikkert meget rigtigt, altså, men det siger jo noget om, at de filosofproblemer jo sådan set ikke er relevante for den praktiske udøvelse. Det er det jo først, når den praktiske fysiker bliver stillet i nogle teoretiske situationer, som fysikken ikke selv umiddelbart kan svare på. Så er det, om man så kan sige, for eksempel, hvilken tolkning man nu skal vælge, hvis det er det, han er interesseret. Ja. Så når vi stod ud på spørgsmålet, så handler det også om, at du bliver klar over, når du er fysikstuderende, hvor meget noget, som kommer i filosofien, faktisk er der over. En del af den praktiske den struktur, der ligger i tænkningen. Og der kan jeg nævne 40 ting, skal jeg være med her nu. Men én ting, jeg dog ikke undlader at nævne. Hvorfor er det kvantemekanik? Altså hvorfor er det ypperste, vi har en såkaldt mekanik? Fordi vi tænker ikke længere en mekanisk natursyn. Svaret er, Kant, hans naturfilosofi er stillet sådan op, at først konstruerer vi en kinematik, så konstruerer vi en dynamik. Og enheden af kinematik og dynamik, det udgør så en såkaldt mekanik. Det er Kants formulering. Og det er en systematisk, objektiv genstandsforklaring. Vi får det, hvad mekanik er. Og det er overtager Helmholtz, da han konstruerer den såkaldte teoretiske fysik. Og det jeg har ikke til at tale, hvad jeg mener, den første lærebog på kvantemekanik, Heisenberg Chicago-forelæsningen fra 1929, den er bygget op og siger sådan, altså han konstruerer den nye kvantekinematik, den nye kvantedynamik, med henblik på så summa summarum på kvantemekanik. Det var et eksempel. Et andet hovedeksempel, det vil være, at ja, vores studerende filosofi lige er forvirret. Og de er forvirret, fordi de har 15 lærere, der prøver at lære dem alle mulige ting. Derfor siger jeg nogle gange til dem, slap nu lige af, alt moderne filosofi handler dybest set kun om en eneste ting. Det er sådan, at Tyskland lige spørger det her dumme spørgsmål, Lars Heisenberg, hvad man siger til det, og Engen spørger, what is knowledge? Begge lejre laver en julelej, der siger, vi skal først have en begavet teori om erfaring. Hvad er erfaring? Sanse erfaring? Hvordan kommer det fra perceptions til cognitions eller et eller andet?
Og tyskerne, det er noget, man forestiller om, der bliver til Erscheinung og et eller andet. Men altså, de konstruerer en teori om erfaring. Og så kommer der den begavede svar, hvad har erfaring så med viden og erfaring med tænkning at gøre? Sådan er det bygget op. Det har I opdelt mellem noget, der hedder eksperimental fysik og teoretisk fysik. Altså, I har en balance mellem, at der er nogle sofistikerede måder at skaffe sig erfaring på, og så er der nogle andre måder at samle det op og tænke videre. Så opdelingen mellem teoretisk fysik og eksperimental fysik, den svarer til Locke, den svarer til Kant, og vi kunne gå igennem hele kongrækken af filosofer. Men altså, I praktiserer på den måde herom, hvad filosoferne har lært. Og det var så jo et spørgsmål, du stillede til mig i en mail, og det var, om den her opdeling mellem teoretisk fysik og eksperimental fysik kunne bruges, når vi også skal tænke i forhold til tværfagsbrug. Og der ville mit svar være nej. Men det er så et andet emne, men det er fordi, nu har jeg givet mit bud på, hvad forholdet mellem teoretisk fysik og eksperimental fysik er. De er altså en lykkelig spiral, men altså, de hele tiden fortsætter hinanden. Og det er et andet figur, vi skal have, når vi kigger på tværfaglighed. Men det er det, vi skal ind på senere. Hvis nu vi kunne vise, at den bare var en fiskeklokke eller et computerspil eller noget af den art, ville det i virkeligheden være godt for menneskerarsen, og hvis I får den, så kunne jeg tænke mig at høre jeres holdning til, om alt viden er godt, eller om der kunne være situationer, hvor at man måske skulle være mere forsigtig. Ja, nu kan jeg starte som ikke fysiker, men jeg forsøger at svare på det. Det minder mig om dit spørgsmål der med spil og så videre, om vi bare har en simulation. Det minder mig om en idé, der kom op, at vi kunne lave kunstigt liv. Altså vi kunne simulere et univers, hvor de ting, der foregår i det, er ligesom virkelige som ægte liv. Og det bragte nogle interessante diskussioner til teoretisk biologi. Kan man lave nogle mønstre, der bevæger sig dynamisk i computeren, og så postulerer, at det er ligesom det er de samme grundlæggende lovmæssigheder, som gælder for levende organismer. Og det kunne man jo godt gøre også for mennesker. Man kunne forestille sig netop sådan en slags, Artificial Life 2, eller hvor det er tilfældet. Men jeg tror i virkeligheden, at der glemmer man, at spørgsmålet om fysik og filosofi, det er også et spørgsmål om ikke bare metafysik, altså ligesom hvad er de grundlæggende principper. Og det er heller ikke bare et spørgsmål om, hvordan vi får viden, altså det som filosoferne kalder erkendelsesteori eller epistemologi. Men det er også et spørgsmål om etik. Så det er også et spørgsmål om, hvad er en god viden? Hvad er det for en viden, vi godt vil have, som skal relatere til den måde, vi lever på? Og jeg tror netop i den situation, vi står i dag, og der var også det spørgsmål med klimakrise og så videre, at det tvinger alle mennesker, også forskere, til at forholde sig til, at man ikke bare kan betragte viden som noget, man opnår for sin egen skyld, men den viden, den skal også være til for menneskers skyld. Det skal også være en viden, vi kan bruge fremover for næste generation, for vores børn. Og nu ved jeg ikke, om det er rigtigt besvaret i spørgsmålet, fordi jeg tror, du er på vej et andet sted hen. Men jeg tror bare, at den der etiske dimension af forskning er vigtig, og den melder sig med større og større styrke. Jeg vil bestemt afvise, at vi er en simulation. Og det vil jeg gøre ved den, lad mig lige komme med sådan en lille legetøjseksempel. Vi er i stand til for eksempel at simulere tornadoer, altså alle de der tornadoer, der rammer Amerikas østkyst, er man jo efterhånden i stand til rigtig computermæssigt at simulere fuldkommen præcist om, hvordan de vil bevæge sig, hvilken størrelse de vil have, og hvilke
skal vi sige, styrke, vi har altså ikke udbredelse, men også styrke osv. Og i dag har man meget avancerede computermodeller, hvor man kan simulere det, men en simulering er, en orkan, er jo ikke orkan. Altså, det, der kan være meget vindstillet inde i det computerrum, hvor man simulerer en form. Så det der, man kan simulere noget, gør ikke noget til det, det repræsenterer. Altså, det er det, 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 hvor man skal sige, står for. Så derfor skal vi sige, at hele den idé er en dårlig filosofi, når vi nu skal tale om filosofi. Det er simpelthen en dårlig filosofi, fordi der, de mennesker, der kommer frem med den slags tanker, de har simpelthen ikke gjort det filosofiske forarbejde, vil jeg sige. Så, så simpelthen kan det siges. Meget arrogant. Nej, men jeg skulle måske prøve at, at sige, at hvis nu denne her orkan havde en eller anden form for indre aktivitet i sin hjerne, hvis den havde en hjerne, det har den nok ikke. Men hvis den havde, så kunne det være, at den fra dansk synspunkt, så ville den simulerede orkan sige, jeg er den rigtige orkan, og det der plader, der løber ude på havet, det er noget helt andet, som jeg måske genlever på en eller anden måde, men det er ikke vigtigt. Jeg er den rigtige orkan, ville han måske sige. Det tror jeg ikke selv på. Det kan være, at vi skal have et bedre ord om det. Jeg lige må sige en lille ting til, vi har jo titlen på arrangementet, at vi lever i den samme rumtid, og det var Einstein, der fandt på, at vi lever i rumtid, et sådan blokunivers, hvor fremtiden er givet, som vi kan. Og den teori var han ikke særlig glad for selv. Det var lige udfølgende. Så det var et eksempel på, at der er noget lyde, vi kan få, som ikke er truth, birth, som man siger. Men han var jo stadig meget ivrig efter, at, at folk skulle vide det, og var sur over, at han ikke fik Nobelprisen for, for en statistik-teori. Han fik jo Nobelprisen for den fotoelektriske effekt. Ja, i stedet for. Og holdt en tale om relativitetsteorien, i stedet for. Skal vi tage et spørgsmål? Jeg tror kun, vi har et spørgsmål tilbage, desværre. Men altså, måske bliver nogen i panelet lidt, så vi måske tale lidt med dem efter, hvis de bliver inde. Men jeg kan tage lige sidste. Jeg tror, Einstein samtidig. Der er ingen anden, der fører sig, så det er samtidig. Okay. Jeg synes, at en af de steder, jeg ser en interaktion mellem fysik og filosofi, er i sådan, det videnskabelige modelbegreb og det videnskabelige, sådan, videnskabelige teoribegreb. Ja. Så når vi har videnskabelige modeller, så det er det konstrueret ud fra vores teorier, men der gør vi nogle bevidste approximationer, nogle idealiseringer. Så hvordan? Og det er også ofte det, jeg synes, jeg ser, at der er uenighed blandt filosofer og fysikere om, hvordan man skal fortolke den viden, man får fra modeller. Så hvordan ser I som fysikere og filosofer lykken og måske sandhedsværdien af den viden, man får ud for at lave videnskabelige eller fysiske modeller af systemet? Et muligt svar vil være at sige, at der er blevet øget opmærksomhed på vigtigheden af robusthed af modeller, når det handler om forståelse af klimaproblemet. Fordi de beslutninger, politikerne skal træffe omkring klima, det er jo afhængig af, hvad for nogle ting videnskabsfolk siger. Og, altså det internationale klimapanel osv. forsøger jo at lave en slags opsummering af de modeller. Men der er der en stor opmærksomhed på vigtigheden af, at modellerne er robuste, og det vil sige, at man kan teste forskellige antagelser i forskellige modeller og se, hvordan det påvirker deres forudsigelser. Det gør man ikke så meget, når man vurderer skadelige stoffer i miljøet, altså tilsætningsstoffer for eksempel til vores mad, som kan have nogle sundhedseffekter eller miljøeffekter. Ofte bruger man der den tilgang, der hedder threshold of toxicological concern. Det vil sige, at man forsøger at sætte grænseværdier efter stoffer, man allerede kender. Så man vurderer et stof på basis af viden om et andet stof, man har testet toksikologisk, som minder om det første stof kemisk.
Men det er jo en ekstremt usikker model. Det er ikke en særlig robust model. Så det er et muligt svar på, at man faktisk inden for nogle områder ikke vægter robusthed af modeller særlig højt, selvom det har store, hvad skal man sige, almindelige menneskelige konsekvenser. Så det her med modeller, det er ikke bare et spørgsmål om det, der sker inden for videnskaben, men det er også et spørgsmål om at bruge den viden udenfor i forbindelse med beslutningstager, der for eksempel skal fastsætte grænseværdier og den slags ting, eller forholde sig til, hvad vi gør med klimaproblemerne. Der stiller til spørgsmål om konsistens i sammenhæng og så videre. Altså det svære spørgsmål omkring de her modeller, det er spørgsmålet om, skal vi sige, fuldkommenhed og udtømthed. Altså man kan nemt lave en model for noget, men fanger modellen alle relevante aspekter af det, man ønsker at modellere. Og der er en gråzone, hvor noget kan være tilstrækkeligt for fysikerne, men ikke tilstrækkeligt for filosoferne og omvendt. Jeg har et spørgsmål i forhold til bevidsthed. Jeg har ingen erfaring for Peter Angers filosofi eller fysik. Så men jeg kan forstå, at der er det her double-set experiment. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk, måske. Double-set. Hvor det tyder på, at hvis en bevidsthed er præsent, under eksperimentet, så får vi et andet udfald, end hvis der ikke havde været det. Så hvad er det seneste nye, hvis man erkender, som vi har gjort inden for det? Er der sket noget i fysikens felt, og hvad har filosofen at sige til det? Ja, der er nogle af de forslag, fysikerne gør for at lave en bedre teori for kvantemekanikken. Det er seriøst at inddrage bevidstheden og sige, at bevidstheden spiller en rolle, og at det der er det mystiske ved denne her Københavner-interpretation, noget af det, der virkelig er det bekymrende, det er, at man laver en måling, og så springer denne her partikel, der plejer at være en superposition eller inden, er i superposition af at være flere steder, og så pludselig sidder den et sted. Eller vi har en målevariabel, vi måler, og så pludselig har den ikke værdi, selvom den var ubestemt før. Og det er et af de mest bekymrende filosofiske spørgsmål, tror jeg, ved kvantemekanikken. Det er meget bekymrende. Og så er det, hvornår det sker. Og så kan man drømme, jamen det sker først, når du har en bevidsthed, der opdager det. Men det tror jeg ikke, Bohr ville tage alvorligt. Jeg tror, at han ville tage alvorligt, at det sker allerede, når du måler, og meget før bevidstheden opdager det. Men de der folk, der vil gøre det med en bevidsthed, det er ikke så dumt, vel? Fordi hvis der er mange verdener, så sidder du jo i en verden og har målt et, og den anden sidder i en anden verden og har målt noget andet. Og så er det netop godt, at bevidstheden ved, at den har målt noget andet, for så har det en hukommelse, der er korreleret med det, der blev målt. Men nu er det måske... Der må jeg lige sige, med hensyn til Bohr, altså Bohr vil jo... Altså, det går rent eksempel med Schrödingers kat, hvor enten er katten i live, eller den er død, når man åbner kassen, ikke også? Og det sker det i det øjeblik, man åbner kassen, og så erkender, at den er i live, eller at den er død. Altså, det vil sige, at jeg har bevidsthed over nogen i livet. Bohr har aldrig kommenteret det eksperiment, men det kan være, man kan være helt sikker på, at han vil sige, at man den er død eller levende længe før, og man skulle sige, at det er kassen. Der er ingen tvivl om, at det sådan er det. Dem, der har introduceret hele ideen om bevidsthed, de... Altså, for det første,
bruger de jo bare som bevidsthed som sådan et eller andet domme. Det kan også i den forstand, at de kan jo ikke karakterisere nærmere, hvad bevidsthed er. Er bevidsthed noget, der kan karakteriseres ved hjælp af en bølgefunktion? Det kan også, jamen altså, hvis bevidstheden har den, hvad skal vi sige, afgørende, hvorfor kan den så beskrives af en bølgefunktion? Altså det forekommer mig et besynderligt sammentræk, fordi så synes bevidstheden at være noget andet end hvad vi umiddelbart kan beskrive fysisk, ikke også? Altså, så er bevidsthed ikke bare nogle hjerneprocesser, vel? Altså, det er klart, at hvis vi kan anvende Schrödingers ligninger på bevidsthed, så må den på en eller anden måde have et fysisk udtryk, ikke også? Og det må man ligesom lade sig på scenen, men så er det bare mærkeligt, at den har den afgørende betydning i det øjeblik, vi åbner kassen, at den ligesom, altså det er jo stort set en postulat, at der er sådan en slags telekinese, som udspringer fra det der, og kan det telekinese beskrives kvantemekanisk? Det har jeg ikke hørt, men altså muligvis. Så jeg vil sige, det med bevidsthed, hold det væk, og så skal vi sige, fremkom med nogen. Altså, der er aldrig, du kan holde bevidstheden ud og lave stadigvæk de samme eksperimenter. Jeg er meget enig med både Holger og Jens faktisk, altså skal holde bevidstheden ude, men det er også rigtigt, at der er det her problem med, hvordan er det sker, hvordan kommer den her partikel til at være et sted, når den ikke var andre steder. Og det, som man gerne vil, når man har prøvet med bevidstheder og mange verdener og sådan noget, det er ligesom at forsøge at give en præcis beskrivelse af lige præcis, hvad det er, der sker på præcis det tidspunkt, og hvorfor i kvantemekanikken. Og der var det altså, Bohr sagde, at der er visse ting, vi ikke kan vide. Vi kan simpelthen ikke få den her mikroskopiske, helt fine beskrivelse. Der er simpelthen noget, der bliver ved med at være lidt forunderligt, om vi vil. Og det bringer mig tilbage til et andet spørgsmål før, om hvordan vi holder nogle af de her ting åbne og kommer videre. Det er, at man kunne måske foreslå lige frem en slags selskab for forundringens bevarelse. Og så, det kunne det her jo være en start på. Ja, vi tager lige et til sidst. Det var altså en god måde at afslutte med, lad os lige tage et sted. Jeg vil komme lige på, så tænker vi mest af det, men musikken er lige det. Jeg var ikke i tvivl om. Jeg vil minde om, at Niels Bohrs motto var jo altid sammenholdt med det, vi har lært, med hvad vi har gjort. Så vi har altså en handlende bevidsthed, som hedder eksperimentator. Så et eksperiment er altså på en eller anden måde i forbindelse med det, altså en handlende bevidsthed. Det kan vi så tænke over. Så vil jeg måske lige skrive på det her. Jo, det gør det. Jeg tillod mig engang at skrive meget fyndigt, at fysik handler også om mennesker. Det handler altså også om de her subjekter, de der eksperimentatorer. Altså fysik er en disciplineret form for handling. Det er, hvad målet på vej, når man eksperimenterer praksis er. Og enhver disciplineret handling vil indebære en form for selvrefleksion. Ja, det var sådan ordet for i dag. Jeg vil lige sige, ja, tusind tak for en meget inspirerende debat og for nogle rigtig gode spørgsmål, som du har fået bedre. Og så vil jeg også lige sige, at hvis I ikke lige fik det hele med, der blev det også lidt svært at høre, specielt op bagved, så har vi optaget, der ligger der på talesdag.com inde på internet. Og tusind tak, fordi I havde lyst til at deltage i det her besøg. Vi er virkelig glade for at få fra talesdag og tidsskrift. Og tak, fordi I kom.